Jeg synes, ens føler sig lidt halvsvimmel. Men vi skal nok komme hjem. Hvad fanden tænker du på, din gamle idiot? Så kør du ordentligt. Goddag, Skrumle. Det er lang tid siden. Ja, det er da et stykke tid siden. Hvad ved I? Vi vil godt have dig til at puste en gang, Skrumle. Hvorfor vil I have en spritprøve? Jeg har overhovedet ikke nyt noget spiritus i dag overhovedet. Amager er halshug. Ja, der er vidner, der har set, at efter ulykken, der kan I dø ind og købe 2 flasker, den med tyren, og bundet den ene kort tid efter. Nå. Ja, så må jeg jo hellere puste. Skrumle, du siger, at du ikke har drukket noget i dag overhovedet. Men du har en promille på 2,8. Hvordan kan det være? Har stået og løjet op i hovedet? Man får ikke en promille på 2,8 af at drikke en flaske vin. Ja, det er jeg ked af. Det er jeg kommet til. Herren vær mig nådig. Der er ikke nogen nåde for dig overhovedet. Da du har kørt spritkørsel, og det er 4. gang, stopper dig inden for 5 år, så betegner vi det som vanvidskørsel, og så beslaglægger vi din bil. Kan du forstå det? Og du mister også kørekortet. Ubetinget i 15 år. Ja, jeg lægger mig ydmyg ned. Jeg tager konsekvensen. I kan bare smide mig i kasjotten.